Jeg hedder Isabella, og jeg er mor til Manse. Vi føler, det er vigtigt for Manse at blive mentalt stimuleret for hans sådan, generelle sundhed og velbefindende. Hvis Manse ikke får nok mental stimulering, så er der sådan en tendens til, at han bliver lidt mere urolig og lidt mere rastløs. Han kan ikke rigtig sådan finde ro på samme måde, som hvis han bliver stimuleret mentalt. Jeg synes, Go Dogo er et godt læringsværktøj til hunden, fordi vi faktisk havde problemer med at lære Manse at dække. Nu kan vi bare gøre den samme kommando som i Go Dogo, og så dækker han med det samme. Go Dogo fungerer ved, at vi har sat enheden til fjernsynet. Derefter fylder vi godbidder i sådan en lille karusel, og har installeret en Go Dogo-app. Og når vi sidder tænder fjernsynet, så kan vi på appen bestemme, hvilket niveau. Der er forskellige typer af niveauer. Sitte eller dække eller en kombi af flere forskellige ting. Så er der sådan en machine learning-algoritme, der genkender, om han gør det, der bliver bedt om. Så udløser det en godbidder, når han gør det rigtigt. Så bliver han glad. Kan man så bare få lov at hygge sig, så kan vi slappe lidt af. Samtidig med, at vi også kan få lov at slappe af bagefter, fordi man så er blevet mentalt stimuleret. Det er rart, at vi også skal bruge det, når vi ikke er hjemme. Og det er jo sådan set det eneste sådan, mentalt stimuleringslegetøj, vi sådan har fundet, som kan bruges, når vi ikke er hjemme. Jeg vil helt sikkert anbefale andre at prøve at gå dukker. Det er bare så dejligt at se, hvor glad og koncentreret han er, når han spiller.